Hvad er der rejser, du kommer ud i døren? Skub op nu! Op nu! Op nu for fanden! Skub op! Skub op! Hvad fanden er det, du står og siger? Hvad er der rejser, du kommer ud i døren? Skub op nu! Op nu! Op nu for fanden! Skub op! Skub op! Also an meinem 18. Geburtstag hat mir Papa eine Nacht mit einer Prostituierten geschenkt. Und ich brauche die 30.000 Euro, weil ich mich in sie verliebt habe und ich sie mir freikaufen möchte. Hvad fanden er det, du står og siger? Skub op! Skub op! Los aviones, me gustas tú, me gusta viajar, me gustas tú, me gusta la mañana, me gustas tú, me gusta la mar, me gustas tú, me gusta soñar, me gustas tú, me gusta cantar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer cuando sepa? ¿Qué voy a hacer cuando sepa? ¿Qué voy a hacer? Yo soy feliz, que corazón, mi corazón. Hey, kom nu af. Altså, man har jo lyst til en drink. Kom til en minibar, hvor der ikke er alkohol eller noget at drikke. Det er jo helt forfærdeligt, hvad skal vi gøre midt om natten, ikke? Altså, man har jo lyst til en drink eller en vodka Red Bull, ikke? En vodka Red Bull, ikke? Hvad fanden er det, du står og siger? Skub op! Skub op! Så de op barn. Hvad gør det? Drug rape. Så? Ej. Nej, det må man ikke spille. Sådan hjemme i hvert fald. Skub op! Skub op!